Jeg går til Jøskenal, min navn er Danny Hegaards Tugendal. Her har vi 50-14'eren til København som tog. 50-14'eren. 50-14'eren. Med røde døre og med ny logo. 54-14'eren og 52-14'eren med ny logo på. Så kom der også en nordjysk ind samtidig med. Men husk at smide denne video like her fra den 18. juni år 2018. Mit navn er Daniel Hegaards Tugendal. Her fra Aalborgs togstation år 2018. Og ellers så ses vi bare i næste video. Mit navn er Daniel Hegaards Tugendal.